Nå, hvad er det, der har 8 arme og hår på? En blæk? Nej, jeg ved ikke, hvad det er, men det er lige bagved dig. Jeg tænker, vi skal sejle, og så skal man sådan her op frem og tilbage. Ja, du var den første ude. Det var flot, skat. Jo, om det kan bo derude. Lidt uden for gruppen. Det han lige har fået øje på et eller andet, så han lige tager fokus. Nå, Bo, hvordan var det så? Det var simpelthen en dejlig tur. Og det sjove ved det er, når man svømmer rundt herinde og snorkler lidt herinde, så er der jo ikke så meget at se på. Der er sten og sand, så tror man ikke, der kommer noget. Men der kommer faktisk sådan nogle rev og store stensæt derude, fyldt med fisk og beplantning. Så det er super smukt, hvis man kan komme. Jeg tænkte faktisk på, om vi skulle lege sådan en vandcykel der, som jeg ikke, fordi jeg gider normalt ikke at hjule rundt på den, men bare for at komme derud og så snorkel det. Så prøver vi lige at holde fart på her. Det er lækkert, du kommer ombord og hjælper med at padle, fordi det er med nogle gange fitness, så det gør det ting. Nå, hvad er det, der har 8 arme og hår på? En blæk? Nej, jeg ved ikke, hvad det er, men det er lige bagved dig. Kommer der ind af? Det var langsomt. Vi er nok derinde om et kvarter. Ja, det blev ikke til den helt store fiskesafari, men smukt og dejligt, det var der. Og efter vi langt om længe fik kæmpet os ind til land igen, så er vi nu klar til at pakke sammen og forlade camping Marindella. Vi skal op over Tøns. Alt vores rainwater, så skal vi have mere vand på, så tømmer børsten toilettet samtidig. Så fik jeg ikke brug for den her lille ekstra ting. Men i Nye Vejle Caravan, der købte vi sådan en til den her. Og slangen er ikke så tyk, men den passer lige til her. Og den vejer ikke så meget, og der skulle vist være 11 meter. Det kan være, du kan holde den rigtigt. Fordi hvis den ikke kan nå, så kan det være lige... det er der bare over på den anden plads her. Så, nu kan den ikke nå længere. Det kunne ikke mere, det var 11 meter. Det var lige præcis ikke nok. Så gør vi det, at vi kører bilen herover. Det var bare fordi, at Greywater, det var på den anden side. Ja. Værsgo. Tak for det. Jo, vandhæmmer ind. Nu er jeg jo ikke født i går, vel? Nej. Det var der har brugt den sidst. Skal jeg slukke den igen? Nej. Jeg gad bare ikke det. Glæder du dig til, at det skal være mere fransk nu? Ja, faktisk, fordi at, selvom der er et eller andet over det franske sprog, så har jeg det bare så lidt. Ja, hvis man ikke kan fransk, så er det bare rigtig, rigtig træls. Fordi at der er ikke ret mange, der taler engelsk, og de taler dårligt engelsk. Altså, det synes jeg er vildt nok med Korsika, som er en turistø, at man er
Det er lidt ærgerligt at skulle forlade Korsika efter bare 5 dage. Vi vil rigtig gerne have oplevet meget mere af den her smukke ø og køre rundt, men da vi ikke har bestilt noget hjemmefra, så var det stort set umuligt at få plads nogen som helst steder. Så derfor går turen nu tilbage til Bastia. Mangler vi hjælp her? Der er ikke meget hjælp at hente. Nu Marie, de er også lige kommet først nu, de her konsulentfolk her. Så nu går Marie hen og lige står. Hvor skal vi hen med le autocamper? Hvad siger med hætte? Hvad skal vi hen? Vi kan ikke lige lave et fripas, vi bare lige kunne smutte under der. In a few minutes it will open this here for the ferry. Så hvad betyder det så? Jamen, vi skal åbenbart op i den der kø der, fordi så bliver vi guidet ind i de der bås. Er der en, der kommer bagved? Vi ved jo ikke. Har vi fået en mail om, og det står i dit booking, hvad for en du skal ind i? Nej, det kan se på min telefon her. Vi kommer til at spære hele lort. Tjekker du ikke sådan noget? Altså, det er jo for sjovt, vi får en mail. Så kan man se, at vi kommer til at holde aller forrest, trods det, at der var en kæmpe kø. Og det er jo fordi, at vi er sådan nogle tumper, vi kan ikke finde ud af, hvor vi skal køre, og så drejer vi rundt, og vi kan ikke lige vende alle mulige steder, så vi kører sådan set bare ind foran alle dem, der holder i kø. Vi er nødt til at blive hen nu, for de er garanteret pisse sure på os. Ja, vi har nok ikke fået nye venner i hvert fald. Det tænker jeg heller ikke. Så vi sætter sådan nogle af de der skyggegardiner på, når vi skal sove. Vi lukker det hele nu. Ja, det bliver vi da nødt til. Hold nu kæft, men de dyttede også allerede nu. Så har Merete lige indtastet koordinationerne til vores sted, når vi kommer til Livorno og ved Pisa, hvor vi skal være. Ja, for nu skal vi ombord på færgen. Og jeg tænker, jeg skal i hvert fald ikke op på det der overdæk der kommer vi der aldrig op. Så er vi endnu gang i en snæver vending. Jeg vil lige få den her ind. Og lukker døren her. Så. Det er simpelthen fedt, at der simpelthen fået noget kulde. Vi skal bare helt ned i bunden. Vi kører trokkerdæk. Ja. Okay, det er fortsat, det her. Uden at blive varmt igen. Vi sidder her. Merete, hvad synes du om Korsika? Jamen, jeg synes, at Korsika er et helt fantastisk sted, og jeg synes helt klart, at der har været en tur værd. Jeg er glad for, at jeg har været. Jeg synes også, selv ved 4,5 timer færge, så er det jo på en eller anden, det er jo hyggeligt nok. Det er jo ret tit, man er ude at sejle med færge. Men nu er vi snart inde ved Livorno, Toscana, og du har fundet en campingplads, så må vi jo se om hvor lang tid vi skal være der, og jeg kunne egentlig godt tænke mig også at se, om vi ikke kunne besøge nogle udbønder. Det må vi prøve at se. Hvor lang tid har vi tilbage i vores ferie? Halvanden. Og så lige for at følge op på det, du siger, så skal vi til Pisa. Og det skæve tårn i Pisa, det skulle ikke være så langt derfra. Jeg tænker, at vi nok lige lapper en lille tur der. Vi forlader Korsika og gør os klar til at sige ciao igen. I næste afsnit besøger vi Pisa for at se på byggesjusk. Vi camperer ved en lille vinbonde, hvor den står på vinsmagning, samt snupper vi et besøg i Lucca. Videoen præsenteres i samarbejde med Ny Vejle Caravain.